Halløj og velkommen. I dag skal jeg i gang med en ny serie på den her kanal, og det er på FIFA. Vi skal lave en trænerkarriere med Manchester City. Så ja, lad os bare komme i gang. Vi vælger trænerkarriere, vi skal ikke have nogen spillerkarriere, og den står allerede på City. Vi spiller på professionel. Vi spiller i 6 minutter per halvleg, og ja, det her det er lige meget. Vi starter ikke med Champions League, for jeg vil godt, jeg gider ikke starte med at være inde i det. Jeg vil godt tænke mig at spille mig ind i det. Så ja, vi hedder bare her træner. Det er bare fint, det er lige meget. Så lad os bare gå ind i det. Der er 2 spillere, jeg godt kunne tænke mig at få. Der er en af dem, vil de fleste af jer nok tænke allerede af klubben, men der er et eller andet galt med det, så Kevin De Bruyne skal jeg have. Og så er der Munir fra Barcelona, har jeg hørt er mega god, jeg har også selv prøvet at spille med ham skal vi også have. Og så er der bare lige nu, der er der bare lige en enkelt spiller, som jeg godt kunne tænke mig at sælge, og det er David Silva. Så, og hvis I nyder videoen, smid en kommentar om hvem jeg skal købe i næste episode. Så ja, lad os bare komme i gang. Sådan der, og den skal også hedde Manchester eller Man City. Ja. Hvis I kan høre noget om baggrunden, hvilket I nok kan, så er det bare min hund, min søster. Så er vi klar, og vi går lige ind på min indbakke og ser, hvad vi har fået der. Det der, det er lige meget. Det er bare noget, vi skal slet. Lad os gå ind og kigge bud på de 2 spillere der. Vi byder 50 millioner, og så giver vi dem også Wilfred Bony, fordi ham skal jeg alligevel ikke bruge, så lad os se, hvad de siger til det. Og så skal vi også give et bud på Munir. Og jeg har prøvet at købe ham før, og jeg tror vi starter med at byde 15 millioner. Og så skal vi også lige ind og have sætte David Silva på transferlisten. Der. Og ham kan vi godt sælge for 55 millioner. Så der tjener vi også nogle gode penge. Vi har fået svar på både Wolfsburg og Barcelona. Wolfsburg, de vil gerne... de vil gerne have 66 millioner for Kevin De Bruyne. Så vi starter bare lige med at byde 65 millioner. Og så skal vi også ind og se, hvad Barcelona har svaret. 18 millioner 500.000. Så vi byder ikke de her 500.000, vi byder bare 18 millioner. Vi har fået transfertilbud på David Silva fra Bayern München. De vil helt sikkert gerne have ham selv for 55 millioner. Så, det var... Okay, vi skal umiddelbart give de 500.000 ekstra for Munir. Så gør vi bare det. Og vi skal give 66 millioner for Kevin De Bruyne. Bayern har svaret, at de vil gerne give 55 millioner for David Silva. Og vi har fået et transfertilbud på Wilfred Bony. Vi venter lige med at svare på den, til vi ser om tingene med De Bruyne går igennem, fordi at
hvis de går igen, så mister vi vores boni. Så vi venter lige med at svare på den. Både Wolfsburg og Barcelona har accepteret, og vi byder ikke nogen af dem mere i løn. Vi siger bare vigtige spillere på Kevin De Bruyne, og så siger vi også, nej, jeg tror ikke, vi giver Munir nogen rolle. Vi giver bare det samme løn, som man får, og ingen rolle. 3 år i klubben. Så ser vi, om han siger ja. Kevin De Bruyne har sagt nej, men det er fordi, at han vil gerne have en vigtigere rolle end bare vigtig spiller. Så vi fortæller ham, at han er stjernespiller, og så håber vi, at han vil sige ja. Og vi har fået solgt David Silva til Bayern, så vi har 46 millioner ekstra, fordi at der er et eller andet, som gør, at vi bare ikke får alle 55 millioner. Det er lige meget. Vi får 46 millioner, og det er dejligt. Munir har sagt ja til at komme til klubben, så det var vores første spiller kommet til Manchester City, og ham har vi tænkt os at have på førsteholdet. Der var en ting, jeg glemte at nævne. Vi har også tænkt os at sælge Jesus Navas, fordi han er bare ikke min slags spiller. Marcos Lopez håber på at blive en ideel afløser for David Silva. Vi har ikke engang tænkt os at give ham en chance. Det kan være, at han får en chance, når han er blevet lidt ældre og lidt bedre. Men lige som det står til lige nu, så får han ikke en chance. Men vi skal have sat Munir på holdet, i stedet for Jesus Navas. Der har vi ham. Munir. Så har vi fået sat Munir på holdet, og vi har lavet lidt omrokeringer i truppen. Vi mangler stadigvæk at få Nicolas Otamendi ind. Men han kommer ind, når det er, han lige er kommet hjem. Han er lige på et eller andet landsholdstjeneste. Så ja, vi kører videre. Og transfertilbud på Sergio Aguero. Det er en, jeg ikke har tænkt mig at sælge. Så hvis at han skal til Arsenal, så skal det være for 120 millioner. Hvilket jeg ikke tror, nogen vil give for ham. Ikke engang hverken Real Madrid eller Barcelona vil give så meget. Kevin De Bruyne har sagt ja, efter at vi har gjort ham til stjernespiller. Så nu har vi 62 millioner i vores transferbudget, og 440.000 i vores lønbudget. Så, men som sagt, så smid en kommentar lige dernede, og fortæl mig, hvem I gerne vil have, jeg skal købe. Og vi har fået et transfertilbud på Jesus Navas. Det er ikke engang, jeg gider ikke engang til at skulle have 15 millioner. 13 millioner, det er helt okay. Så 13 millioner, det siger jeg ja. Det siger jeg godt nok ja til. Og så skal vi have sat Kevin De Bruyne ind på holdet. Delf var desværre nødt til at træde af holdet. Men han bliver skiftet ind i de fleste af kampene. Men det her, det er altså vores nye signing, Kevin De Bruyne. Og det her, det er holdet, vi mangler stadig lige at få Mangala ud og Otamendi. Men det gør vi ved vores første kamp. Arsenal har svaret, og de er, som jeg vidste, ikke. De synes, at det er en for høj prissætning for Aguero, og det er bare fint, så de vil ikke købe ham for så meget. Så det er bare helt fantastisk. Så har vi stadig Aguero. Og ja, lad os bare køre videre. Jesus Navas er solgt til Valencia, så det er jo bare perfekt. Det kan vi godt fjerne. Og ja, det der, det er også noget, jeg er ligeglad med, og det er det samme med det der. Så lad os simulere videre. I den her episode, der spiller vi ikke en kamp, men der vil vi bare sådan lige komme i gang med serien. Og så i næste episode, der spiller vi så vores første kamp, som kommer her lige om lidt. Den kommer nemlig nu. Pozo vil gerne prøve at se, om jeg kan lave nogle omrokeringer i gruppen. Det har jeg ikke tænkt mig at gøre, for jeg kunne godt tænke mig at teste det her hold. Men det bliver altså næste episode. Jeg håber, I har nydt det. Og vi ses næste gang.